Simon, smil. Det er fanden, I er her. Det var kraftigt med et tilfælde, var der ikke? Hey. Hvad med fint? Tak. Tak for det. Vil du slukke på? Vil du slukke? Det var 3 timer. Og så er det en hus. Ja, det er en åbent, der er vores. Helen! Det er ikke svært. Hvor? Kæft, dem er havet, den her bil her. Kæft, den ruller. Er det ham med de største biler, der kunne få lov til at køre derfra? Det er bare fedt, hva'? Åh, Emil! Kan ikke engang zoome. Oh. Vil. Hold kæft, det er ikke aldrig for sent. Jeg sagde Hvad så er det numse? Jeg har kun set et grimme pjæs. Hvad er det ikke her? Det er Amager. Så smager vi lige af bussen. Nej! Nej! Det er så fandme. Skal jeg have et hjørne? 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 Skal jeg have et hjørne
Så er der piger, så er der piger. Er vi friske, drenge? Nej. Er det hånden? Altså. Klokken er 10 dage. Vi er med. Er vi? Hva? Ja. Det er
Vi må ikke give fuck, fordi at så er det bare totalt meget ikke en børnevin. Fucking sej, mand. Misty, kickflip for Bill. Yeah. Yeah. What the fuck? Mor, du skal bare have noget morsup. Ja, i hvert fald alt andet end morsup. Du skal have noget jæk eller morsup. Arh, jeg skulle være på den anden. Med helvede. Der sidder ingen lige her. Hvorfor skal du lige sidde her? Så sidder jeg der bare her. Søbøn skal have donut. Og kofor. Og en fed dyr. Hansa Cup U17 goes to Germany. Much love.